15 meter til toppen. 1195 meter på med sækket. Jeg tror. Nu er en. Ja. Kijk. Zo'n beetje kan het door. Grøn opskyldslur. Somitjak Rappbjergøen. Vi har toppen af Somitjak her. Vi var 7 afsted. 5 af os nåede op på toppen. De andre 2, de står nede ved søen hernede. Det ligger nede og venter på os. Jeg vil se Nuuk lidt længere dernede af. Der er så 1, 2, 3, 4 toppe her i nærheden. Så har vi sadlen lige foran her. Nå, lige de sidste 5 meter længere op. Så lige gå på det sikre. Så er der bare ned her. Vi har elven hernede. Kan jeg genkende den berømte elv. Nedenfor. Og på den anden side. På vestsiden. Så. Det er næsten der. Toppen, hold op. Det er så. Der er så en flaskepost her med gammel skrald her. Vi er 15 på toppen her. Så. Ja, den forsvinder. Forbindelsen forsvinder lidt af og til. Det trods for, at vi er oppe på toppen. Der er bare dårligt signal her. Nå ja, jeg kan smide min tingkort ind her. Så er vi i bunden af. Så vi har jo elven her, som vi kommer og sejlende forbi. Når vi siger Somitjak vandfald, det er jo hernede. Okay. Så skal vi have lidt frokost. Tørkød og andet godt. 6 kilometer. Ah. Er det selv. Hæ? Klokken 3.
9 i dag. Cirka. Kvart over 8. Kvart over. Du er afsted. Lidt med. Så. Nå. Tak for kigget. Højt godt gået. Lidt varmt. Du er dernede og op igen, jo. Ja. Du er nede og op igen. Ja. Spise lidt og tage lidt. Så. Ja, det samme rute. Ja. Skal vi bare ned igen.